høflige havevæsner. Her har vi ham. Apollo, mirakelforkylling. Hvad er der i vejen, deres majestæt? En gang imellem vil jeg gerne være et almindeligt lille insekt. Undskyld, jeg vil ikke gøre dem forskrækket, deres majestæt. Fra Anton Krings underfundige fantasi. Jeg bliver snart kronet. Jeg bliver dronningen af bikuben. Og producenterne bag Den Lille Prins. Vi slår til i aften. Der er de jo, deres majestæt. Den 20. december. Er der nogen, der har set dronningen? Det er mig, der er jeres nye dronning, at I ved det. Hvad? Apollo. Margrethe. Kom så i sving. Hun suger jo alt ud af den. Bikuben dør, og det gør eventyrhaven også. Vores verden går under. Kom nu. Vi skal redde vores dronning. Haha, fremad mod bikuben. Kun en udefra. Apollo. Ja, den forkylling er jo gal. Kan vise dem. Tilkald forstærkninger. Nu sætter vi dem på plads. Deres indre mod. Honning Margrethe og eventyrhaven. Så må jeg jo skrue bissen på. I biograferne fra 20. december.